Balthasar og udkigstårnet. Musen Balthasar var i fuld sving på bondegården. Han havde arbejdet hele dagen for at færdiggøre sit projekt. Grisebassen Kirsten havde forsøgt at hjælpe Balthasar, men Balthasar ville altså helst selv gøre alt det hårde arbejde. Han slæbte rundt på nogle store stykker træ, som han skulle bruge til et eller andet. Hvad er det i grunden, du bygger? Spurgte Kirsten. Jeg er i gang med at bygge vores helt eget. Kirsten kiggede forventningsfuldt på Balthasar. At bygge vores helt eget? Hvad? Spurgte Kirsten. Vores helt eget udkigstårn, sagde Balthasar. Og Kirsten lavede en underlig grimasse. Det havde hun ikke lige regnet med. Hvad skal vi dog med et udkigstårn? I nat, sagde Balthasar, der skal vi se verdens største ost. Og Balthasar havde armene helt ud til siden, og hans øjne smilede, mens han fortalte det. Ost, siger du, det er jo Balthasars livret. Og han havde hørt, at man i aften kunne se verdens største ost. Og Kirsten lod til at være en kende skeptisk. Hvem har fortalt dig, at man kan se verdens største ost? Spurgte hun. Og Balthasar rystede på hovedet, og så smilede han igen. Vent du bare at se, sagde Balthasar, imens han fortsatte det hårde arbejde med at bygge udkigstårnet færdigt. Grisebassen Kirsten trissede tilbage i laden, mens hun funderede over alting. Hun havde da aldrig hørt om nogen, der havde set verdens største ost fra et udkigstårn. Det lød næsten for godt til at være sandt, men selvom det kunne virke skørt, ja, så havde hun efterhånden lært, at når musen Balthasar havde sat sig noget for, så skulle hun ikke prøve på at standse ham. For ligesom Balthasar var verdens stærkeste mus, så var han altså også verdens bedste ven. Og bedste venner er der altid for hinanden. Og for øvrigt så kunne Kirsten jo ikke rigtig hjælpe så meget med sådan at løfte og være stærkere og modigere og sådan noget. Så Kirsten besluttede sig for at være en god ven, der ikke kunne gøre andet end at vente og se. Tiden gik og gik, imens Kirsten tålmodigt ventede. Sekunderne blev til minutter, og minutterne blev til timer, og ventetid føltes som evighed. Der var helt stille. Så stille, at man kunne høre en knappenål falde til jorden. Men så blev stilheden brudt, og døren til laden blev åbnet. Musen Balthasar var endelig færdig med sit projekt, og Kirsten listede over til ham, hvor Balthasar stolt holdt døren og pegede Kirsten i retning af endegavlen på bondegården. Kirsten var både spændt og glad, og hun sagde til Balthasar, hun havde sommerfugle i maven. Det er noget underligt at spise sommerfugle, sagde Balthasar, og mens de gik, fortalte Kirsten, at jamen, hun ikke rigtig havde spist sommerfugle, men det er noget, man siger, når man glæder sig. Og så kilder det nemlig i maven,
og kan føles som om, at der flyver sommerfugle rundt inde i maven. Men Balthasar hørte ikke rigtig efter, for han havde jo travlt med at holde Kirsten for øjnene, så hun ikke kunne se udkigstårnet, først når de stod lige foran vidunderet. Er du klar? Spurgte Balthasar. Kirsten nikkede, og Balthasar talte ned fra 3. 3, 2, 1. Grisebassen Kirsten stod med åben mund og beundrede det enorme udkigstårn, som Balthasar havde bygget. Tænk sig, den lille mus havde bygget alt det her. Helt selv, tænkte Kirsten. Og så endda med de bare næver. Balthasar er i sandhed verdens stærkeste mus. Balthasar hoppede op på stigen, der førte helt op til toppen af udkigstårnet. Der var langt op til toppen. Meget langt op til toppen. Og Balthasar rakte sin lille musearm ned til Kirsten. Kom nu, sagde han til Kirsten. Vi skal helt op i toppen. Kirsten, hun skælvede bare ved tanken. Så var hun jo faktisk også en gris. Og grise, de kan altså ikke rigtig klatre. Desværre, Balthasar. Det var ellers en super god idé, sagde Kirsten. Men du må nok kravle op i udkigstårnet uden mig. Kirsten sukkede. Hun så noget trist ud og vendte sig om og begyndte at gå langsomt tilbage mod laden. Og Balthasar var nedslået. Han kunne ikke tro det. Nu havde han knoklet hele dagen for at bygge et udkigstårn, sådan så de sammen kunne se verdens største ost. Og så havde han helt glemt, at Kirsten slet ikke kunne kravle derop. Balthasar vidste, at han må gøre noget, og med ét fik han en idé. Kirsten, vent, råbte Balthasar, mens han løb over gårdspladsen. Og Kirsten standsede og var lige ved at vende sig om, da hun pludselig mærkede, at hun lettede fra jorden. Hvad i himlens navn foregår der? Udbrød Kirsten og kiggede ned, hvor hun fik øje på musen Balthasar. Den lille mus løftede Kirsten op over sit lille musehoved. Han var fast besluttet. Balthasar gik i retning mod udkigstårnet. De 2 bedste venner skulle op, og det skulle de sammen. Balthasars arme dirrede. Det var ikke så lige til. Sikke en styrke. Og med hiv og sving fik han til sidst Kirsten helt op i toppen af udkigstårnet. Og mens de lå der og kiggede på hinanden, så begyndte de 2, Balthasar og Kirsten, at grine. Det har godt nok set skørt ud, tænkte de. En lille bitte mus, der løfter en kæmpe stor grisebasse helt op i toppen af et udkigstårn. De 2 venner lå på ryggen og grinede og smilede, da de begge fik øje på den store, lysende tingest oppe på himlen. Hold da op. Verdens største ost, sagde Balthasar, mens han smilede og lagde sig godt til rette oven på Kirstens bløde mave. Og Kirsten kunne godt se verdens største ost, men i virkeligheden var det slet ikke nogen ost. Nej, det var månen. Og månen lyste op i det mest fantastiske lys. Balthasar havde glædet sig til at ligge her og se det hele, men han havde virkelig svært ved også at holde øjnene åbne. For han var simpelthen så træt oven på dagens strabasser. Og Balthasar mærkede begge arme blive helt tunge,
Det føltes nu egentlig dejligt. Og benene var også blevet tunge. Og det summede sådan i dem på en dejlig, afslappet og behagelig måde. Sikke en dag det har været, tænkte Balthasar. Og han tænkte på alt det hårde arbejde, som han havde gjort, og hvordan han havde båret Kirsten helt op i toppen af udkigstårnet med de bare næver. Ja, det var hårdt sådan at være verdens stærkeste mus. Og Balthasar nåede ikke at tænke så meget mere, for mens han lå der på Kirstens tykke og bløde mave, så mærkede han varmen, trygheden og trætheden, der gav ham ro og glæde. Og der, i måneskinnet på Kirstens mave, faldt Balthasar i søvn. Kirsten smilede, mens hun kiggede på Balthasar. Hvor er jeg dog heldig, tænkte hun. Heldig, at jeg har verdens stærkeste mus, som også er verdens bedste ven. Lige her, sammen med mig. Tænk sig, at han har bygget alt det her. Det er godt, vi har hinanden, tænkte Kirsten, mens hun kiggede op på den vidunderlige nattehimmel. Hun betragtede månen og stjernerne og planeterne og galakserne. Ja, alle himmellegemerne faktisk. Der var helt stille på bondegården, hvor alle dyrene var gået til ro, og med dybe, rolige vejrtrækninger faldt Kirsten også i søvn, mens hun tænkte på i morgen, hvor der med sikkerhed ville være endnu et spændende